Alle børn og unge har krav på en fair chance for at udfolde deres potentiale. En gang imellem kalder livets udfordringer dog på en støttende hånd, og for nogle børn og unge er behovet for støtte særligt vigtigt. Hos Progression forstår vi, at alle børn og unge er unikke og har individuelle behov og drømme. Vores mål er at skabe et trygt og støttende rum, hvor de kan opdage deres egne styrker og udfolde deres potentiale til at blive velfungerende samfundsborgere. Progressions dygtige team af kontaktpersoner har alle en socialfaglig uddannelsesbaggrund. Vi udviser stor dedikation i vores støtte til børn og unge og hjælper dem på vej i skabelsen af en positiv fortælling og fremtid. Vi er med børnene og de unge i deres hverdag og støtter dem med struktur, skolegang og fritidsaktiviteter. Og vi guider og støtter, når de skal træffe afgørende valg i forhold til drømme, uddannelse og personlig udvikling. Progression tilbyder en bred vifte af relationsskabende aktiviteter, der fremmer læring, dannelse og samarbejde. Gennem disse aktiviteter skaber vi et inkluderende miljø, hvor børn og unge kan udforske deres interesser, udvikle færdigheder og opbygge stærke sociale relationer. Kontakt Progression, hvor støtte bliver til fremskridt og udvikling.